Havefolket går og tripper for at komme i gang med beskæring af buske, nedlægning af kartofler osv. I det næste indslag skal vi se på, hvad der er ind i haveverdenen. Desuden skal vi se på, hvad der kan ske, hvis man tager for hårdt fat med haveredskaberne. Nu ved man, der er mod inden for alt næsten. Er der også en mod inden for haveplanter? Ja, det er der selvfølgelig. Altså, det er der meget imod i øjeblikket. Det er sådan nogle ting som de her til surbundsplanter, som altså rhododendron er meget almindeligt kendt, men de to her er så også noget, man kan bruge som til surbundsbede, som er blevet meget kendt herinde for de sidste par år. Som vi kan se, nogle, der blomster hvidt og får nogle flotte røde bær på, som ikke er giftige. Det kommer der tit nogen og spørger om det er, men det er de altså ikke. Det er så noget af det nyeste, vi har fået nu her. Ellers så almindelige kendte ting som troldhassel og gæslingehængepil og sådan noget, det er gerne noget af det, der bliver solgt mest af. Hvad med, jeg synes, man ser mange steder, så ser man sådan nogle japanske skulpturer og nisser og sådan noget. Det er noget, der sådan er ved at slå igennem. Ja, altså inden for granit, der har vi jo alt inden for lygter og fliser og sten, og det bliver der også solgt utrolig meget af. Og så har jeg sådan hørt, der også kommet meget nyt inden for redskaber, noget med ja, forskellige slags redskaber, så brækker du ikke ryggen og ender på kiropraktorens spor. Ja, altså ergonomiske redskaber er jo blevet meget moderne her. Også fordi man taler om rigtige arbejdsstillinger og rigtige arbejdsredskaber. Og derfor så er spader og rive og skovle den slags er lavet som bløder, og som man kan stå og oprette og lave tingene, og ikke står sådan krumpebukket og får dårlig ryg og sådan noget. Så det er vi selvfølgelig også nødt til at være med på, ja. Når alt så er blevet så, er der ikke meget stor forskel i prisen for en normal rive til en ergonomisk rive? Jo, selvfølgelig er der jo lidt forskel på, fordi den gamle bare er lavet af lige et stykke træ, og den anden skal være noget, der kan bukke. Så selvfølgelig er der forskel i prisen, men altså ikke mere end det sagtens kan betale, så det er jo mindre end en dårlig ryg stadigvæk. Helle, du er i gang med at undersøge en ryg her. Ja. Hvad er det? Er det en længere historie, når man undersøger sådan en? Det kan det være, alt efter hvad patienten har fortalt, der er galt, skal der lidt forskellige undersøgelser til. Men altså det, man typisk laver med en patient, der kommer ind og ondt i ryggen, det er først og fremmest en bevægeundersøgelse, hvor man bevæger ryggen igennem forskellige områder. Og så, som jeg gør nu, mærker hvert eneste segment i ryggen igennem. Så, hvis det ligger der med næsen i papiret. Men I har jo rimelig meget at lave her i øjeblikket, ved jeg. Ja. Det er omkring påsketid. Især når folk de starter på havearbejdet, så opstår der en del skader, og så er der en del ekstra, det er der helt sikkert. Folk får tit overbelastet ryggen, når de går i haven, fordi vi ikke er vant til de bevægelser. Og fordi at motivationen den er alt for stor i forhold til, hvad kroppen den egentlig formår på det tidspunkt. For nu har man bestemt, at den her weekend, der skal skuret altså males, og så skal det ske i løbet af hele lørdagen. I stedet for hvad der tit er bedre at dele arbejdet op, og så gøre det over lidt længere tid, så får man overbelastet. Kunne folk træne deres ryg om vinteren, så de var bedre klar til om foråret? Det kunne man helt sikkert. Hvis man styrketrænede ryggen og byggede musklerne op, så ville det støtte både ryg og muskler og led bedre. Så er der langt mindre risiko for, at der opstår problemer. Hvad er det, der går galt med ryggen? Jamen, det vi ser mest af, det er simpelthen smerter ned omkring lænden, fordi at musklerne de bliver overbelastet. De bliver simpelthen arbejdet for hårdt igennem. Og det er de gentagende bevægelser, der gør, at skaden den opstår. Hvad kan man ellers gøre for at forebygge, at man går ud og brækker ryggen? Jamen selvfølgelig sørge for at have en rigtig arbejdsstilling. Og holde op med at lave noget, når det begynder at gøre ondt i ryggen. Der er jo nogle faresignaler, som man selvfølgelig skal høre efter, hvis man får ondt i ryggen. Så må man vente til næste dag. Eller hvad med løfteteknik og sådan noget? Er der også noget med det? Det er der selvfølgelig, hvis man skal løfte tungere ting, at man sørger for at svare ordentligt i ryggen. Og er to om at løfte, hvis man kan være det, så vil det selvfølgelig også være en fordel. Hvor lang tid vil det så tage for jer at behandle en patient? Det er vidt forskelligt, alt efter hvad patienten fejler. Fordi ondt i ryggen, det er ikke bare ondt i ryggen. Der er masser af forskellige diagnoser og masser af forskellige muligheder, det kan være. Og det er klart, at jo længere tid patienten har haft problemet, desto længere tid varer det at komme af med det igen. Og jo ældre personen er, desto længere tid varer det også som regel at slippe af med problemet igen. Og så er det også noget at sige, hvor god form man er i på forhånd. Så
Så er man i dårlig fysisk form, jamen altså, så er man mere disponeret for problemerne, end hvis man er i god fysisk form. Hvad gør du selv for at forebygge dine rygskader? Jamen, jeg prøver da selvfølgelig på at løfte rigtigt, og så prøver jeg på at holde mig lidt i form, så jeg ikke står og puster og stønder hver gang, jeg skal løfte et eller andet. Ikke? Så. Der findes jo utrolig mange folk, som har problemer med ryggen. 80% af befolkningen får på et eller andet tidspunkt ondt i ryggen, så det er ret udbredt. Men hvad er grunden? Har det altid været sådan, eller er vi blevet mere sarte, eller bruger vi ryggen forkert, eller hvad er der sket? Altså et helt andet problem er også, at vi har meget mere stillesiddende arbejde, end vi tidligere har haft. Så der er meget kontorarbejde, arbejde bag computer for eksempel. Og det gør, at man sidder langt til den samme stilling, så det belaster ryggen meget, fordi så er der ikke den samme cirkulation igennem musklerne, som der tidligere har været. Det er klart, at det fysiske hårde arbejde, man havde mere tidligere, det var også temmelig belastende, og det har også givet en del skader, men kontorarbejde, det giver mindst lige så mange skader. Så i virkeligheden, så var det bedre, hvis det var gartneren, der gik og gravede, fordi han var vant til det måske? Det er lige yderpunkterne. Det er rart at finde den mellemting med afvekslende varieret arbejde, der ikke er alt for fysisk hårdt.